helt fundamentalt, at det gør de her på stedet. Det er derfor, det ser sådan ud. Sådan vil de gerne have det se ud. De vil gerne have, at der er gamle sofaer nede i kantinen. Det er ikke fordi, vi ikke har råd til at købe nye. Det har vi masser af råd til. Men det, de vil gerne have, at det ser sådan ud, fordi så trives de. Det er den ene side af det. Den anden side af det, det er det at have indflydelse på sin egen situation. Man ved, og det er noget, vi ved, fordi det her, det er jo ikke noget, der er sket på forår. Det er faktisk en skoletradition, der går helt tilbage til 1700-tallet. Altså, der er mange hundrede år af tanke bag ved det her. At hvis man har indflydelse på sin egen situation, så åbner man sit sind. Pre-gymnasium 학생들은 자신의 학교 생활을 스스로 결정할 수 있는 권한이 있다. 수업 일수의 15%가 넘지 않는 한 결석한다고 누구도 뭐라고 하지 않는다. 수업 내용을 바꾸고 싶다면 토론에 붙여 결정할 수 있다. 학생들은 이 권한으로 학교 식당의 점심 메뉴를 채식으로 바꿨고 학교에 낙서를 허용하게 만들었다. 학생이 어떤 결정을 내리든 학교나 교사는 간섭하지 않는다. 때론 도가 지나쳐 학생이 더 많은 자유를 요구해도 마찬가지다. 스스로 결정한 것에 대해 책임지고 문제가 생기면 토론을 통해 바꿔나가는 건 모두 학생들의 몫인 것이다. 학교 생활에 대한 결정권과 자유가 주어져 있다고 해서 프리김나지움의 학생들이 마음대로 행동하는 건 아니다. 우리나라로 치면 고등학교 2학년인 솔시계는 수업이 끝난 뒤 학교 식당에서 아르바이트를 한다. 여느 덴마크의 학생들처럼 필요한 용돈은 스스로 벌어서 쓴다. Jeg arbejder her for at tjene penge til, ja, til husleje og så videre, for man får SU, man får betaling for at gå i skole. Og så kan det bare være en rigtig god ting at lige få lidt ekstra penge, og det er kun 4 timer om ugen, så det er, sådan, det er meget overskueligt, og lige, jeg bor lige ved siden af skolen, så det er bare lige her hen to eftermiddage. 세상의 질서를 모두 거부할 것 같은 프리김나지움 학생들의 진짜 모습이다. 프리김나지움 10학년. 우리나라로 치면 고등학교 2학년인 솔시계는 18살이 되면서 이 아파트를 구해 부모로부터 독립했다. 혼자 생활을 책임져야 하기 때문에 아르바이트를 하는 건 당연하다. 혼자 독립해서 자유롭게 살고 있지만 솔시계는 공부를 무척 잘하는 학생이다. 프리김나지움의 전교 1등일 뿐 아니라 덴마크 전체에서도 최상위 성적을 기록하고 있다. 솔시계의 평점은 12점. 한국의 수능 만점과 같은 점수지만 덴마크에서는 12점을 받는 경우가 거의 없다. 그만큼 받기 어려운 점수다. 네, 솔시계는 스웨덴에서 고등학교를 다니다가 2년 전 프리김나지움으로 학교를 옮겼다. Altså jeg gik der kun et år. Jeg kunne rigtig godt lide det. Det var rigtig fedt. Vi dansede sådan 10 timer om ugen i skolen og sådan noget, ikke? Ja. Og det gjorde jeg også normalt. Før så gik jeg, da jeg gik i folkeskole i 9. klasse, så dansede jeg også 10 timer om ugen efter skolen. Så det var sådan, det var ret meget. Og så fortsatte jeg med det, men 처음에는 학교 분위기가 너무 달라 적응하기 어려웠다는 솔시계. 간섭은 최소화하고 결정과 선택은 최대한 존중하는 프리김나지움의 교육 방식은 솔시계에게 어떤 변화를 가져다 주었을까? Det er selvfølgelig det er ikke tvang, ligesom mange andre steder, så det hvor det sådan at læreren bliver sur, hvis altså sådan det er bare ærgerligt, hvis folk ikke læser lektier, fordi så er det meget mere besværligt derhenne, ikke? Jeg ved ikke, altså jeg tror på det her meget, det der med, at det er sådan frit, og man kan selv bestemme egentlig. Det virker faktisk rigtig godt. Det er en rigtig god skoleform, fordi at folk, det er ens eget ansvar. Sådan. Altså jeg kan huske sidste år, der var jeg sådan, der var jeg også lidt sløv i det, og ikke så god til at gå i skole og sådan noget. Jeg læste ikke rigtig mine lektier og sådan noget. Jeg gik meget sent i seng og sådan, ikke? Men så det der med, at så,
Så på et eller andet tidspunkt så besluttede jeg mig at tænke, nu jeg bliver nødt til at gøre det ordentligt, for jeg vil godt, jeg vil gerne lave et ordentligt resultat, når jeg skal til eksamen og sådan. 수시계를 변화시킨 프리 김나지움의 교육 방식은 일주일에 한 번 열리는 전체 회의에서 가장 잘 드러난다. 전체 학생과 교사가 참여하는 이 회의는 직접 민주주의 방식을 채택하고 있다. 어떤 사안이든 토론과 투표를 통해 결정한다. 이 회의는 제법 유명해서 정부가 새로운 정책을 검증하기 위해 시뮬레이션을 의뢰해 올 정도다. 드디어 회의가 시작됐다. 첫 번째 안건은 학교 운영에 관한 것이다. konkret skaffe pengene og ind på den bank, eller skulle vi ikke huske at overveje at på en eller anden måde arbejde for at få dem? Eller er der ikke tid til det? Er der ikke nok til det? Altså, vi tænker. Til de nye klasser i de her dage, der kommer stadigvæk nogen, men jeg har lige fået at vide, at der er 116 THF, og det er jo rigtig dejligt. Det er godt nok synd, vi kun kan optage de 60. DFG. 다음은 교내 환경위원회가 제출한 안건이다. 학생과 교사가 함께 참여하는 이 위원회에서는 교내에서 복사를 금지하고 종이 사용을 줄이자고 제안했다. 이산화탄소 배출을 줄이기 위해서다. 곧 이